Ugens med Inge. Halløj og vær hilset. I dag er det fredag, og det er den 13. november. Altså fredag den 13. Klinger det lidt anderledes end andre datoer? Måske et strejf af ulykke? Mange de forbinder fredag den 13. med en særlig uheldig og skræmmende dag. Men hvorfor egentlig det? Det vender jeg tilbage til lige efter hende her. Ugens person. Kamala Devi Harris. 56 år, politiker fra USA's parti Demokraterne, og nu intet mindre end USA's kommende vicepræsident. We did it, Joe. Som du nok har hørt, så er Joe Biden udråbt som ny præsident i USA. Og det betyder også, at posten som vicepræsident gives videre. I say we fight. Men hvad er det specielle ved Kamala Harris? Og hvorfor er der så mange, der snakker om hende? Tidligere har de amerikanske vicepræsidenter set sådan her ud. De har alle sammen været mænd og hvide. Harris, hun bliver altså den første kvindelige vicepræsident, og den første sorte vicepræsident, og den første vicepræsident med asiatiske rødder i USA nogensinde. Det er historisk, og det der er altså ret mange, som synes er mega vildt. So we have come so far. But while I may be the first woman in this office, I will not be the last. Because every little girl watching tonight sees that this is a country of possibilities. Det viser nemlig, at man har mulighed for at blive, hvad man vil, uanset hvordan man ser ud, og om man er pige eller dreng. And to the children of our country, regardless of your gender, our country has sent you a clear message. Dream with ambition. Lead with conviction. And see yourselves in a way that others may not. Simply because they've never seen it before. Men hvorfor er det lige, at jobbet som vicepræsident er så vigtigt? En vicepræsident er hende, der skal træde til, hvis der skulle ske noget med præsidenten. Så hvis Biden altså bliver syg eller af en eller anden grund ikke kan arbejde, så er det Harris, der skal tage over. Ligesom en viceinspektør i skolen. Men udover det, så har vicepræsidenten en masse politisk arbejde og skal være med til at lave reglerne i USA. Så det er altså et vigtigt job, som Kamala Harris har fået. You chose hope and unity, decency, science, and yes, truth. Okay, men hvem er hende her, Kamala Harris, jeg har snakket så meget om nu? Harris er datter af en mor fra Indien og en far fra Jamaica. Hun var den første kvindelige statsadvokat i storbyen San Francisco, så det med regler og love, det har hun arbejdet rigtig meget med før. Og så er hun i den grad en kvinde, der arbejder hårdt for det, hun mener, og så er hun fast besluttet på at kæmpe i politik. I have in my career been told many times, it's not your time, it's not your turn. And let me just tell you, I eat no for breakfast. Det bliver spændende at se i fremtiden, hvad der sker med Kamala Harris, hvad der sker med USA's politik, og hvordan det i det hele tiden kommer til at gå i USA. Ugens dag. Godt så. Mine damer og mine herrer. Fredag den 13. Hvordan lyder det i dine ører? Jamen altså, jeg tænker jo sådan lidt på uhygge, eller der kommer til at ske et eller andet. Fredag er de rigtig gode. Men når der så kommer 13 tal foran, så tænker du, åh nej. Dagen i dag er kendt for at være lidt af en uheldig dag. Og nogle mennesker har faktisk det, der hedder parascavediktria, som er en forbi for fredag den 13. Men hvad er det nu lige, det er med den her dag? Det hele handler om overtro. Knuste spejle, en sort kat over vejen og en frygt for fredag den 13. Der er masser af eksempler på overtro. Som når man krydser sine fingre eller ikke går under en stige. Overtro er, når man tror på noget, som ikke kan forklares. Noget, som kan være unaturligt eller måske magisk. Og når man gør en overtroisk handling, så gør man noget, man tror, der giver lykke, eller noget, der forhindrer ulykke. For eksempel at kaste salt over skulderen. Men hvor kommer det med fredag den 13. så fra? Normalt så er fredag ikke en dag, vi forbinder med ulykke. Det er mere en dag, vi forbinder med fest og fri og have det godt. Men i gamle dage forbandt man ifølge videnskab.dk faktisk fredag med uheld. For eksempel skulle man ikke begynde på noget nyt arbejde fredag, for så blev det aldrig færdigt. Og man måtte heller ikke gifte sig på en fredag, for så troede man, at man ikke kunne få børn. Der er flere bud på, hvorfor lige præcis fredag den 13. forbindes ekstra meget med ulykke og uheld. Nogle mener, at det stammer helt tilbage fra Bibelen. Den sidste nadver, den har du måske hørt om. Det var en stor middagsfest, som Jesus han holdt for sine venner. Og her var Judas, ham vennen, der forrådte Jesus, den 13. og sidste gæst til middagen. Lige bagefter blev Jesus korsfæstet på en fredag. Fordi tallet 13 betragtes som uheld i flere historier og i overtroen, så er det faktisk også betydning for, hvordan vi indretter vores hverdag i dag. På flere hoteller findes der ikke 13. etage,
Og i nogle fly kan man ikke få siddeplads på nummer 13. Der er også hospitaler, hvor de ikke har en operationsstue nummer 13. Og måske har du før hørt nogen banke under bordet for ikke at jinxe noget, imens de siger tallene højt 7, 9, 13. Men overtro, det handler ikke kun om ulykke. Der kan også være særlige ting, der siges at bringe ekstra meget lykke. For eksempel siger man, at en hestesko, der vender opad, bringer held. At man er heldig og får lykke, hvis man får en fugleklat på skulderen. Og man siger også, at hvis man nyser en enkelt gang, så betyder det pøj pøj. To nys, det betyder, at man snart får et kys. Men nyser man, imens man binder sin sko, så betyder det derimod uheld. Jeg har allergi, og jeg nyser en del, så de der ordsprog, dem har jeg tit fået ved. Men jeg ved ikke helt, om jeg tror på det. Hvad med ultrapanelet? Gør I noget, der er overtroisk? Jeg tror en lille smule på overtro, for eksempel, hvis der nu kommer en kat over vejen. Nogle gange, så kan jeg ikke lige at træde på streger. Nej, jeg gør ikke så nogle gange noget overtroisk. Men altså... Så har jeg jo ikke brug på fly indenfor, så nu har jeg gjort det. Fordi nogen siger, at en paraply, den bringer uheld, hvis man åbner den indenfor. Nej, jeg er virkelig ikke overtroisk, men det er min mor rigtig meget. Og hvad med gutterne? Jonas og Ryan. Kan I lige fortælle mig, hvad tænker I? Jeg kan huske dengang, jeg spillede rigtig meget fodbold, der bandt jeg der skoene på en speciel måde, og tapen den skulle også sidde på den helt rigtige måde. Og man lavede det også nogle gange lige den der, og så lige korset og alt det der, men ellers så tror jeg ikke, at jeg gør så meget overtroisk. Man skal bare undgå 13 lige meget bedre. Det er noget af det overtro. For eksempel sådan noget som den 13. vers eller 13. etage. Det kan jeg godt tro på. Det er jeg lidt bange for. Og hvad med dig? Ja, dig. Dig, der sidder og ser med lige nu. Gør du nogle gange noget overtroisk? Skriv det lige ned i en kommentar, så kan jeg læse det. Så, vi har altså stadig en del overtro gennem i hverdagen. Som når vi flærer på halt, eller når vi finder en firkløver. Og frygten for fredag den 13. er bare endnu en overtro, som ligger langt tilbage i historien. Men der er altså ingen beviser for, at dagen i dag skulle være farligere end nogle andre dage. Så det skal du ikke være bange for. Det var alt, jeg havde med i den her gang af ugens. Ha' det dejligt. Ha' en god weekend. Hej hej.